så er det en monolog. Og vi siger jo for sjov også skuespillere, at så er der i hvert fald ikke andre, der kan ødelægge det for os af medspillere. Men samtidig så har vi selv alle muligheder for at ødelægge det for os, fordi der er ikke nogen andre, du kan fokusere på, end den ene person. Det betyder, at du hvert eneste sekund i løbet af den halvanden time, som monologen var, du må ikke lave en fejl. Du må ikke slippe koncentrationen et sekund. Det må du heller ikke, når du spiller komedie med andre, som vi normalt gør. Men her er kravet bare enormt. Det betyder så, at du ikke må gøre noget, som du ikke mener 1000%, og som du går 1000% ind for selv. Altså, når du vælger dine udtryk for det. Jeg har en gang før i mit liv lavet en monolog. Og en monolog presser dig altså til en koncentrationsgrad, som er fuldstændig fantastisk, og som et krav til dig selv, som også er nødvendigt, men meget stort. Hvad skal vi sige? En skuespiller, der laver en monolog, det er vel det nærmeste skuespillerfaget kommer en stand-up comedian, kan man sige. Fordi du skal fange dem og have dem hvert sekund. Hver eneste i salen skal du have hvert sekund. Altså, hvad skal jeg sige? Det er næsten dødsdrift at gå ind og gøre det, altså. Men når det lykkes, er tilfredsstillelsen altså også ubeskrivelig. Fordi man er aldrig så tæt på et publikum, som man er under en monolog. Aldrig nogensinde. Det er en fælles ting, vi gør sammen nu. Fortæller jeg en historie. Spiller jeg en historie. Og der er kun mig, og I lytter. Og hvis det lykkes, så er tilfredsstillelsen meget, meget stor. Det håber vi. Det lykkes.